Nå, ja. Jamen, så er det på tide, at vi igen smager noget chili. Markus har udfordret mig og købt noget chili over nettet. Det skulle være verdens stærkeste. Carolina Reaper, også kendt som Bubber chilien. Og vi vil så prøve at se, om vi kan klare den bedre end Bubber. Er du klar, Markus? Skal vi lige skære mig over, så du får lov at vælge. Ja. Vil du have den eller den anden? Lad os lige se på det først. Så den. Jamen, der er jo sådan set ikke andet, end at vi bare går i gang og så prøver at se, om vi forlader jo ikke bordet overhovedet. Vi bliver siddende til den bedre ende. Ja. Fordelen i dag, det er, at det sneer. Sidst vi prøvede, var det højt solskin. Så skål! Jeg kan ikke smage den nu. Nej. Jeg kan godt så smage den. At den kommer lidt bullerne nu. Ja. Jeg har lidt mere tryk på end den i sommer. Jeg synes. Hvad siger du, Markus? Jeg tror, det er vigtigt, at vi prøver bare at koncentrere os og lade... Jeg sidder og tuder lige nu. Nu kommer den berømte hele, som Chili Claus også lider af. Ja. Det er måske... Nej. Jeg havde tandpine, inden vi gik i gang. Den er forsvundet. Jeg brænder ned i halsen nu. Ja. Hvad siger du, Markus? Ja. Det er damplokomotivet, der kommer på fuld kraft. Jeg siger det hele. Ja. Hvad så, drenge? Fortæl, hvordan I har det. Jeg kan ikke tale. Markus, fortæl, hvordan du har det. Jeg har det. Jeg kan ikke få beskrive den smerte, jeg har i min hals lige nu. Det her, det skal i hvert fald ikke ud nogen steder. Jeg har hentet det der drikkebord, det er oppe i lågen. Oppe i lågen. Nej, der. For oven. Markus, nej.
op for... Der skal yoghurt til. Kom over og drik din yoghurt. Det hjælper ikke engang. Det her, det hjælper kun. Det værste er nogen, der